kender vi så ikke. Masser af fart på! Du har masser af fart på. Jeg fik fart på. Din ski ligger der. Imellem hoppene. Han skal hente skiene mellem hoppene! Min ski! Wow! Nej! Jonas Plov Sørensen. Han klarer det. Mika. Jeg skal ikke helt fundet på et øgenavn til ham endnu, men Mika kører. Hopper. Hopper igen. Og falder. Nej. Så er det Patrick. Flyvende sti. Og der. Og så er det Jesper. Jesper i den blå jakke. Det bliver meget spændende der. Han kører. Han kører. Han hopper. Han hopper. Og jeg klarer det. Så er det Karsten, den flyvende nordmand. Han har vist, at han kan falde en gang til. Han gør det. Nej. Han... Nej! Au. Gjorde det nallefar, Kalle? Kalle er skadet. Kalle er skadet. Nordmand nede. Nordmand nede. Den gjorde en nallefar, den der. Nej! Så kommer de to flyvende bukker. To flyvende bukker. De starter med Kasper først. Kasper Pukker Jensen. Han kører. Han kører. Han kører. Han kører. Han har ikke nok fart på. Han falder. Nej, det gør han ikke. Han klarer det. Nej! Så er det Sara. Slet ikke nok fart på. Mere! Mere fart! Mere fart! Nej! Hun faldt. Nu er det ikke sjovt med